det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Jamen, det var spændende. Jeg har været spændt dagen op til, og det var fedt at få chancen. Super fedt, at trænerne stoler på mig, at jeg kan gå ind fra start og så spille hele 90 minutter. Det var fedt. Og du spiller, det er også en af de store kampe mod Brøndby, forbrød dig på den måde også. Altså, hvordan synes du, det gik, når du lige ser tilbage på de her 90 minutter? Jamen, jeg startede egentlig fint ud. For spillet ikke de sikre bolde, men de lidt lettere bolde kommer godt ind i kampen. Og så har jeg lige 10-15 minutter, hvor jeg lige falder lidt ud. Der er nogle små fejl. Desværre en, der koster et mål. Kommer så ned i omklædningsrummet for at puste ud, få lidt luft og går så ud til anden halvleg som ny kamp nærmest. Og synes, jeg får arbejdet mig godt tilbage i kampen. Jeg har lært rigtig meget den her kamp. Super fedt, at træneren giver mig den chance, så jeg kan lære en masse og tage det med mig. Så går vi på ferie nu, og jeg kan tænke over tingene, jeg kan lære, og så kommer jeg tilbage til start og giver den fuld gas. Ja, hvor stort et motivationsboost vil det være for dig altså at gå på ferie med sådan en her i bagagen? Det er helt vildt meget motivation til mig. Det viser, at de stoler på mig, det viser, at de tror på mig, og det giver ekstra motivation, mere end jeg havde forvejen. Så jeg glæder mig til bare at gå på ferie, få lidt kræfter igen, og så glæder mig til at starte op og arbejde videre mod den første kamp i foråret.